Mit fjernsyn er stået af. Det var et smart tv i 2010, men er mindre smart i 2024. Med smart menes fleksibel, åben for mange muligheder. Mit fjernsyn er ikke åben for ret mange muligheder. Digital tv for eksempel er det ikke klar på. Så jeg leder efter nyt, finder det på Facebook Marketplace, som er smart og fleksibel, tilgængelig med et klik. Det er et TLC Smart TV fra 2022. Sat 1000 kroner ned i forhold til den oprindelige købspris på 2300 kroner. Det er vist et godt køb. Henter det i Aarhus C ved en meget høj mand med flot langt hår. Velplejet hår. Den type hår, man har lyst til at snuse ind og beruses over, hvordan naturen og det fabrikerede i form af hans perfekt udvalgte lotion kan skabe sådan et mirakel. Det gør mig skeptisk. Det flotte hår på den flotte mand i den flotte lejlighed. Når jeg køber på Facebook Marketplace eller DBA, foretrækker jeg, at sælger er midt i et sammenbrud. En livskrise. Og står med wife-beater og er på vej til at flytte til Holme, uden helt at vide hvorfor. Så ved jeg, at jeg gør et godt køb. Jeg udnytter deres livskrise til at spare 125 kroner. Deres elendighed for evigt på min MobilePay-oversigt. Som en sejr. De må dog ikke være for meget ude i tårne, så tingene lugter af pis og rød Cecil. Et kontrolleret sammenbrud er hvad jeg scroller efter. Sætter fjernsynet til. Det er faktisk ret smart. Kan alt muligt. Er let at flytte. Men jeg kommer aldrig helt til at glæde mig over det. Fordi jeg tænker, ham manden med det flotte hår, der var voksen på en måde, som jeg selv troede, jeg var, indtil jeg mødte ham. Og så tænkte jeg er jo et barn med et dankort og en trailer. Hans milde væsen gjorde mig rasende, fordi jeg var sikker på, hans overskud var lige med underskud på min bankkonto. Det er svært at finde den perfekte sælger faktisk. Alle er enten for glade eller for fucked up. Selv er jeg lige tilpas. Overhovedet ikke i noget sammenbrud. Heldigvis da. Jeg skal bare lige have solgt den her lampe.